Ja, det er min vlogs, men bare lige for info, altså. Ja, hvis nogle af mine venner, eller de kommer, de skriver i kommentarerne, eller ringer, eller skriver til mig, og siger, hey, den her vlog nummer bla bla bla, eller den her vlog, den hedder bla bla bla, du må gerne lige tage den ned, det gør jeg så. Så skal jeg nok lave ny, det samme navn. Jeg ved, ja, den her vlog, det kommer til at hedde 42 eller 43 eller andet. Fordi det er bare random af mig, da jeg var yngre. Jeg er bare cameraman. That is the facts. Those are the facts. God damn, I can't even speak right. God damn. Gør dem populære. Gør dem, se på dem, kig på dem, kig op til dem, og give dem en handshake, eller hey, jeg ser jer, eller en eller andet, jeg ved det ikke. Det er virkelig ikke være populær. Jeg er bare kameramanden. Det er dem, der er unik, det er dem, der har jokes, det er dem, der har talents. Jeg har ikke noget, jeg er bare kameramand, jeg er der bare, fordi det er nogen, der skal filme, kan man godt sige. Jeg gør det bare for dem, men ellers så er det bare kameramanden. Respect dem, show them love, fordi jeg er bare kameramanden. Det er langt, jeg tror det ikke det. Herre. Der her. Hvorfor har de dem? Det er ikke godt. Jeg elsker dem her. Alle dem der er 3. Der er lidt mere. Jeg tror nok, der mangler 2 mere. Eller 3. But damn, what? No way. Oh my god, I just realized. Jeg glemte 2 chips. Oh my god, seriøst. Oh my god, okay. Prøv at tænke på det her. Prøv at tænke, hvis det var sådan her, ikke? Og så Red Bull, Monster Mango, normal Monster, Red Bull, Booster, alt muligt. Og så alle dem her. Jeg mangler 2 chips mere faktisk. Det er ikke godt, og jeg har ikke penge. Jeg har lige brugt alle penge på det her. Ja, min video torsdag, måske onsdag. Det får vi se. 2, 2, 4, 2, 2, 2, 2, 2. Dennis, hvor er dit tøj henne? Jeg tror lige, du skal filme dig selv lidt. Hell no. Okay, jeg filmer sådan her. Single like a Pringle. Det her, det... Single like a Pringle. Men what, du single? Ja, Shit. det er det, jeg lige har... De slår op. Det var faktisk Nina, der slog op med ham. Shit. Det er Nå, sådan der. Vi er alle sammen single. Undtagen dig, du har nogen. Nej, det er sådan 50-50. Jeg skal lige Han wingman. sagde, han elskede. Jeg skal lige wingman ham. What? Hvornår har jeg sagt det? Det er ikke engang løgn, det fortalte du til mig. Hvad? Clara, hun skrev Vil du det. seriøst have, at jeg putter Snapchat op? Clara, hun skrev det også til mig. Det er okay, Dennis. Hvornår har Jeg er du altså, vist ham? jeg er altså allerede gift med Clara. Nu må du lige slappe af. Har du bevis ham? Ja. Fuck, jeg filmer virkelig dårligt i dag. Lad mig filme. Herre. Jo, kom. Hvorfor skal jeg... Lad mig filme. Jeg er kameramand. Har vi Sas, der prøver at slå mig. Og så Dennis. Hvad har jeg gjort? Han er... Det er vigtigt. Nå. Dennis, han er Ja, men fået fra gift. Wow, okay, der var du heldig, der var du heldig. Han kan godt gøre. Men Kan jeg man er ikke zoome ud? Ja, men jeg har noget til dig, faktisk. Mig? Hvad får jeg? Så skal I ud, altså. Hvorfor? Okay, bad, kom. Jeg skal da lige meget, jeg vil stikke ud. Kys. Nå, jeg må ud med dig. Ja, okay. Det er også Vi ses. Okay, jeg må komme her. Jeg sørger ikke til noget sådan. Det kan jeg med min kameramand. Ja. Det er okay, Sebastian. Skal du snæve med Bob i dag? Nå, du har så en kast. Vi må også. Okay. Ikke tænk på det. Får vi se.
fucking... Gør han? Gør han? Det tror jeg. I don't fucking know. Ui. Emma. Ja, det har hun der. Kan du smage? Det er lidt både. Sådan her kommer jeg. Jeg tror snart ikke. Det vil hun gerne se. Fucking lort, eller jeg kan ikke stå det. Velkommen til vloggen, som det som I ikke ser. Hvad har jeg gjort? Du skal bare lige have det samlet over dig. Hold nu kæft, Help me. du larmer så fucking afsindigt meget. Altså, prøv at se, du larmer så fucking meget. Altså, prøv at se. Fucking Hold din kæft! Altså, kæft, fucking. Du larmer så fucking meget. Altså. Boss, jeg vil ud. Han er for lille, Nej. Han har prøvet at sagt det så før. Han kommer hen til mig og sådan, jeg kan ikke se. Jeg kan lige komme til. Lad dog fucking være. Jeg ved godt, du kan lide mig, men Wow. Okay. Vi er bedste venner. Det er det. lad os gå. Hvor er det med sig? Nu skal vi gå. Okay. Okay. Så får jeg mere penge. Ja. Nå, det er fordi, hun godt kan lide hvid. Nå, hun sagde, hun er næsten en tand. Jeg tror ikke, det er så meget, for så får jeg ikke. Så får jeg mindre penge. Ellers vil jeg finde ud. Enten det ene eller andet. En af det, men jeg er down. Og jeg skal også lige låne en jakke. Tor. Okay, hvad? Ja. Kom, Hvad? vi går hen og banker på den forreste dør. Må jeg låne en jakke? Nej, du bare låne min. Nej, Jeg den har skal en så. jakke. Jeg banker bare på. Jeg har en jakke for så. Okay, hvad er det? Hun kan ikke høre dig. Hun er jo kun to. Det her epic. Jeg banker på min ekstra kærestes dør. Så kan lige min stik. Jeg tasker dig. Jeg har beviset. Det var hende. Jeg ved ikke hvor. Eller det får det fede i vloggen. Det er meget sjovt. Så. Jeg er single. Oh no, jeg så det. Så sådan der. Jeg tror, jeg går i seng. Godnat. This is the aftermath. Yeah, vi blev busted. We've been busted for the first time, eller på måde første gang. Så Bob, han står lige her. Oh, ja. Yeah. Og så først så var det Bob, der blev smidt ud. Og så lader han komme ind. Og så stod lige præcis, han vidste ikke, hvad hun skulle tænke. Men så sagde jeg, Bob, kom ud med det. Og han gik ud med det samme. Og Bob han sagde bare, men jeg keder mig. Jeg skal fucking ligeglad, hvis du keder dig. Og så den næste person, hun vidste ikke, hvem det var.
Så den næste person, ud med dig lige nu, hun derovre, og så tog hun den igen, men, og så igen, den her vej igen, så Emma, hun bliver ramt, så hun bliver sådan armet, og så hun er nedover lige nu. Det kan være, jeg ved ikke, om det får skyld, eller andet lige nu, men nu skal jeg rydde op. Og så Celine blev ikke fundet, fordi hun var her ikke. Hun gik ind på sin egen værelse, så det var en god idé af hende. Det var kun Emma op. Så ja. Okay. Kort til din tur. Den jeg samler lidt på.